Efter mødet i dag med Team Danmark har vi selvfølgelig kunne konstatere nogle forskellige ting. For det første, at alt støtte omkring volleyball er blevet nedlagt. Vi blev rost for det arbejde, som vi har lavet, men det var et politisk og økonomisk beslutning, som er blevet taget af bestyrelsen i Team Danmark. Det gør selvfølgelig, at vi bliver nødt til at tage et dialog med bestyrelsen og vil naturligvis kontakte Team Danmarks bestyrelse hurtigst muligt for at få den her dialog i gang, da administrationen kan ikke gøre noget omkring den her beslutning. Omkring eliteloven og den diskussion, som vi havde til mødet, så er der ingen tvivl om, at vi ser tingene på to forskellige måder. Vi fortolker eliteloven på to måder. Vi mener selvfølgelig, at dansk volleyballspillere er på samme niveau og burde respekteres inden for eliteloven som alle andre idrætsøvere. Derfor mener vi, at når man har taget den her beslutning, som Team Danmark har taget, at det er en diskrimination imod vores spillere og den professionelle måde, som vi arbejder på. Jeg mener også, at inden for den europæiske volleyballforbund, når jeg nu sidder som bestyrelsesmedlem i en af Europas største sportsforbund, at jeg kan ikke forstå den beslutning, der er blevet taget, når jeg ser, hvordan det bliver arbejdet i andre lande. Jeg tror og jeg mener, at vi gør det lige så godt, hvis ikke bedre, end mange af vores kolleger i Europa.